med endnu et hjørnespark til FC København. Nelson. Og hvad så der? Tight, for den bliver ikke rørt af en, altså, der er en Nelson skud her. Er det så Vilcek, hvis han rører den med hovedet? Ja, jeg ved ikke, hvad gør. Nej, det ser ikke sådan ud. Det ligner Mohamed Bouchma, den som lige... Og målet er anerkendt. Torpedospillerne er ikke tilfreds med, at det bliver det. Jeg tror, de vil have det. Har det godt lavet spillet her. Victor Christiansen chipper den ind. Mulighed her. Kæmpe Dix. Så vi følger op på det, han slap med AGF at være målfart. Dix. Kvalifikationen. Og her scorer sit første Superliga-mål for FC København. Daramilya'nın ayaklaştı. Pep Biel ortaya çeviriyor. Kafa mükemmel bir müdahale ama sonrası. Burada da golünü atıyor. Ne geçiyor. Ön eleme turu revanş mücadelesinde de iki gol atmıştı Kevin Dix. Tam çizgi üzerinden çıkarttık ama Kevin Dix golün mutluluğunu 3 dakika Kevin Dix. Celta løbet dybt. Stage også. Kuchulava og så Dix! Her fik han scoret sit andet mål i Superligaen for FC København. Der er øvet over i det bagerste område. Hent på tværs, og så... Helt kan ikke helt nå derind. Fem københavner i feltet, en af dem er Dix! Kevin Dix! Fiorentina, der kan det være smagt. Vi ser det her hjørnespark, og det kommer Dix! Største selvfølgelig hælder han ind i sit offensive løb ind i feltet. Må jeg sige, det her er flot hættet ind. God bold fra Christensen. Og det er jo noget, han kan, Kevin Dix. Og det er super af Kevin Dix at score der. Løsel på linjen. Hollænderen til bolden. Og Dix er iskold. Men skynder sig også op på midten med kuglen. Et point på heden. Runder fansene og jubler ret i Superligaen. Og Brøndby, der sætter guldtempoet. Mod Midtjylland her, det er Magnus Madsen med et indlæg over mod bagrummet. Det er en kæmpe mål her, Kevin Dix. Ja, vi har en kampkast. Jeg skal ikke også få fast. Så lidt holder til. Fjolle Frisbak nede i. Det er Rikard Frisbak. Prøv lige at se den der. Godt spidt på tværen. Ja, Magne Oskarsson. Det er altså ikke en nem detalje. Og på tværs nede foran. FCK's egne fans i dag, så er det intet problem. Patrick Pens. 3-1 til FC København. Forsøger at fejre foran sydsiden. Det er måske heller ikke det. Nej, det er østrigske landsholdskeeper Kevin. Bare ud af døder og trisser for han ser bag den østrigske. Og vi fik en scoring med højre benet. Kom så. Kevin Dix scorer! Ja, chance for O'Hara, som også fik sig et gult kort. Det er 14 minutter igen. Den. Så fik vi langt længe en scoring. Mange gange siger man jo, hvor var det noget, man skal se på morgenen. Det kunne jeg ikke helt. Men altså kort. Der er straffespark til FC København. Og en potentiel. Kilmarnock her i parken, og det gør han så igen. Her ser vi noget af grunden til, at Romo i Italien, der har også været Bundesliga Kevin Dix i denne sæson. Blandt andre, eller fra. Prins går den rigtige vej, men det er et rigtig fint. Og Kevin Dix springer. Kevin Dix, der er virkelig godt skydende fra 11 meter pletten i den her sæson, har også scoret i konflikts. Olofsson og gæsterne FC København foran 1-0.
Lidt køligt, roligt. Se, at de ude i varbilen kan kigge igennem, om der er... Anders Bakke med alle sammen ind. Nummer 5 sidder der også. FC København slår tilbage. Ja, vi ser vel lige igen usvigeligt sikkert sparket ind af Dix. Så kan jeg huske mig forkert, så er det ofte, at han sparker over den side der. Jeg tror, det var en i hver side, vi så på grafikken, der kom før, i hvert fald i de seneste Superliga straffespark. Men jeg tror, du har ret. Vejlespillerne er tosset. Men Bakoto sparker bolden, og rigtig dårlig stemning. Men det kan også noget.